Det virker. Jeg tager lige mit kamera, og så... Jeg gik helt i panik, for jeg var sådan, fuck. Nej. Men heldigvis så skete der ikke noget med det, og det er kører. Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en video omkring, hvad jeg købte i London. Jeg har nemlig brugt lidt penge på to nye produkter fra London, og det kan være, at nogle af jer har set mine nyeste Instagram-billeder. Der har jeg lagt det op. Men jeg vil selvfølgelig gerne lave video til jer derude, som ikke har set det, så ja. Instagram-billederne, dem kan I se på min Instagram, og den er lige nede i beskrivelsen. Godt så. Jeg fik købt to produkter fra London, eller ikke fra London, men i London. De her to stykker tøj, det er noget virkelig lækkert stykke tøj, og I kender mærkerne, den er snudret på. Vi kan se det første stykke tøj. Det første stykke tøj, jeg har købt, det er den her Fred Perry jacket. I kender mærket Fred Perry. Der står her, Fred Perry Sportswear Made in England. Det her, det er en bomber jacket, som I kan se, og den er super lækker. Det er sådan noget kvalitet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Johan, han sagde godt nok, hvad det hed, men det er... Den er super lækker kvalitet. Herinde, der er det sådan noget blødt silke anart. Og så er der selvfølgelig sidelommer. Mærket Fred Perry, det kan I se her. Og ja, ellers så er der bare sådan nogle striber her. Jeg synes selv, den er super lækker. Jeg havde selv kigget efter en jakke, som var fra mærket Gucci. Men så fandt jeg så den her alternative løsning på en lidt billigere jakke fra Fred Perry. Som altså også gør det super godt. Så ja, den er gik rundt med i London, og jeg er super tilfreds med den. Den kostede 200 pund. Hvilket er 200 pund, det er 1.700 kroner deromkring. Men jeg fik selvfølgelig trukket lidt rabat fra, fordi vi snakkede lidt godt med ham her dude, som skulle sælge os det. Og derfor, ja, så fik vi ned på 180 pund. Så jeg gav ca. 1.500 kroner for den her jakke, hvilket jeg synes er et fint beløb for en rigtig lækker jakke, som jeg altså kan bruge rigtig meget til sommer. Den er hvid, jeg elsker farven hvid, og jeg synes det passer godt den her i sommertiden. Nu er det jo sådan halvt begyndt at være lidt sommer, så den er virkelig meget tilfreds med. Den er virkelig meget tilfreds med. Det kan man ikke sige, men jeg er virkelig tilfreds med jakken. Og vi går videre til næste. Det næste stykke tøj, jeg har købt, det er den her Palace trøje. I kender sikkert mærket. I kender sikkert mærket Palace. Hvad skete der lige for min stemme? I kender nok... Hvad? Ja. I kender nok mærket Palace, og der er i hvert fald mange af jer, der gør, tror jeg. Eller de fleste burde. Eller jeg ved det. Men jeg ved i hvert fald, der er mange viewers, der nok kender mærket Palace. Og det her, det er en trøje. Lidt farve. Fuld farverig, hvad hedder det? Igen, så kan jeg rigtig godt lide hvide trøjer. Ja, jeg har mange hvide trøjer. Eller, ja, efterhånden begynder jeg at have lidt. Men den her, den faldt simpelthen for. Normalt så gør jeg ikke selv i Palace, det har jeg også sagt til jer derude. Men, den her trøje, jeg simpelthen ikke lade være med at købe. Den var så fangende i blikket, at jeg blev nødt til sådan... Den var fandme nice. Og så var prisen dog heller ikke så høj, synes jeg faktisk, for en Palace trøje, som ser så godt ud. De har jo deres logo med den her trekant, hvor det står Palace, men... Det er jo ikke sådan en trøje. Den her trøje, det er jo bare Palace, og så har jeg ikke rigtig set andre på nettet af den her. Derfor tænkte jeg, det vil være specielt at købe den, og så er det også en rigtig, rigtig, rigtig lækker kvalitet, den er i. Palace, og ja, her kan I se den. Bagsiden. Forsiden. Frasiden. Og frasiden. Jeg har købt den i en rigtig stor størrelse, extra large, og det er meget højere størrelse, end man normalt plejer at bruge. Jeg plejer normalt at bruge medium, så derfor tænkte jeg, at ja, I skal lige se, hvordan den sidder. Fordi den sidder nemlig lidt oversized, og det er det, jeg godt kan lide ved den her. Åh, nøgen på YouTube. Yes. Nu har jeg trøjen på, som I kan se, så er den rigtig lækker. Striberne matcher der over. Og der står Palace her, der kører bare over brystkassen. Og ellers så sidder den sådan lidt. Den sidder sådan lidt lidt stort, men jeg kan totalt godt lide, at den sidder lidt oversize. Det er normalt ikke vant til. Ja, hvad skal jeg sige? Altså, den er sgu lækker. Mit bælte, det sidder her, så den går rimelig langt ned. Den er helt tilfreds med det. Sådan en sommeraften, så lige tage den her på. Og så bare chill rundt. Jeg tror ikke, jeg kan gå rundt med den uden en jakke på lige nu, men i skolen, der er også mega lækker på. Og så også fordi det er sådan noget blødt stof, som man slapper ud lidt af i den. Yes, vi skal se på den næste produkt. Det er den her Fred Perry jacket. Den skal jeg lige prøve på også. Jeg kan lige prøve at tage den ud over den her trøje. Ikke fordi det er samme farve hvid, men... Må ikke, det går. Så skal jeg i hvert fald bare lige have set jakken her. Det her, det er min Fred Perry jacket. Den har de her lækre striber, og hvis man skulle matche noget ved det her, så er det helt klart de her stribefarver. Dog er det ikke samme farver, og det er også en anderledes hvid det her, men alligevel så den her jakke super lækker. Nu kan I lige få lov til at se den her på siden af. Jeg synes altså, den sidder rigtig lækker. Den minder om sådan lidt om de amerikanske bombers, hvor de store fyr, de går rundt sådan her. Men her kan I se bomberjacken fra Fred Perry sammen med Palace-trøjen. Altså de her to produkter, jeg har købt i London, der var afsted med Johan. Jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har set vloggen med mig og Johan. Jeg brugte i hvert fald lidt tid på at optage det, og ja, jeg synes, det færdige resultat blev rigtig godt. Det var ikke lige fordi den her video, det var den længste video på min kanal, men ja, produkterne kostede 1.500, og trøjen her 1.200. Hvad synes I? Altså, hvad synes du? Synes du, at den her jakke er fed? Synes du, at trøjen er fed? Synes du, den er herregrim? Synes du, at ja... Hvad synes du? Skriv i kommentaren. Var der noget, du selv kunne finde på at købe? Var der noget, du selv kunne finde på at investere i? Eller ja, skriv jeres tanker og holdninger i kommentaren. Det vil gøre mig super glad. Ellers vil jeg lige smække nogle billeder op fra shootet med Johan, og de kommer lige her.
tjek lige de første to shoots, de ligger på min Instagram, og så kan I se, hvordan folk har reageret på det. Jeg har fået 500 likes på de første billeder, der er ude af shootet, og det er fucking sindssygt. Jeg har aldrig prøvet at få så mange likes på Instagram før, så det er vanvittigt jo. Og så har jeg faktisk lige opdateret et af mine profilbilleder med et af de her shoots, som Johanna lavede af mig. Som I kan se her, Alexander Snjorter, London 2017, og det er altså også et af de crazy shoots, han lavede af mig. Hvis du gerne vil smide det her billede et like, så gå ned i beskrivelsen, der er et link til det her billede, og så er du gerne velkommen til at smide det like, anse mig som ven, eller et eller andet. Det var i hvert fald mega fedt. Jeg vil ønske, at jeg kunne komme ud og rejse igen her snart. Det, altså, jeg elsker det, og jeg vil ønske, at jeg kunne tage med Johan ud og rejse igen snart. Men, ja, yeah. Anyways guys, I må have en fortsat fantastisk god dag, eller weekend, eller aften, eller nat, lige meget hvornår du ser den her video her. Smid en like, hvis du synes, den var god. Smid det kommentar omkring, hvilke fashion videoer jeg kunne lave i fremtiden, fordi jeg ved, at der er rigtig mange derude, der ligesom interesserer sig for at se de her fashion videoer, eller bare generelt tøjvideoer. Hvis jeg har nogle andre videoer der, skriv dem i kommentaren. Jeg tager gerne ud alle sammen. Og så ses vi bare næste gang. Husk at smide et subscribe, et like og en kommentar. Instagram follow, I don't know. Det hele er i beskrivelsen. Vi ses. Hey. Fuck, altså. Det er så fucking cool det her.